Ich will nicht mehr, weil die Bombe mit Bombe vergessen, die gale Juden! Sieg heil! Sieg heil! Sieg heil! Ey, en er sjov. Hallo? Kasper, det er Andreas. Jeg vil gerne tænde fra. Stikket ud. Uden stikket. Vi skal ikke have den telefon længere. Du har ikke siddet og givet det jødiske samfund en undskyldning gennem Hitlers telefon. Det er fuldstændig vanvittigt. Vi sælger den her telefon. Ja, jeg er utryg ved det. Du sælger den, Frank. Det er din gave. Ej, det... Og så vil vi dele det op. Jeg stod for at købe den. Du står for at sælge.